Demons med Imagine Dragons. Det er en sang, som har 4 akkorder. Vi spiller den med nogle lidt åbne strenge her, som giver nogle udvidelser. Det skal I ikke tænke så meget over lige nu. Men vi starter i 10. bånd med ringefingeren her. Og det er altså den tone, der bestemmer, at hvad akkord vi ligesom er på. Fordi at den tone, der ligger her, det er C. Så slår vi strengene ned. 1 og 2 og 3, 4, så går vi ned til G. 1 og 2 og 3 og op til A. 1 og 2 og 3, 4 og ned til F. Så, og det kører i ring. 3, 4 og 5. bånd. Og op til 7. bånd med ringefingeren. Og så 3. bånd. Så spiller jeg lidt anderledes med rytmen, det finder I ud af her. Sådan spiller jeg i versene, og så spiller jeg lidt anderledes i omkvædene. Jeg har lavet et lille track på computeren her, som jeg forsøger at spille til, mens jeg kaster mig ud i lidt sang. Nu vil jeg spille Demons til et track, jeg har lavet her på computeren. Det består bare af lidt trommerytme og så noget stryger, noget cello og sådan lidt, som fylder. Ja, der kommer en lille intro først, og så kører vi ellers bare formen igennem. Jeg kan lige tilføje, at efter omkvædene, så er der lige en lille pause, inden anden vers starter. Altså en lille runde først der. 3. vers kommer lige på. Så starter det nu. 1, 2, 3. When the days are cold and the cars are full and the saints we see are all made of gold, where your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all, and the blood runs stale.
igen. 1, 2, 3, 4. They say it's what you make, I say it's up to fate. It's woven in my soul, I need to let you go. Don't let your shine so bright, I wanna save that light. I can't escape this now, unless you show me how. Så det er altså en anden melodi. Jeg sang vist noget anden stemme eller andet før. Nu prøver vi at tage det igen. They say, jeg starter det. 3, 4. They say it's what you make, they say it's up to fate. It's woven in my soul, I need to let you go. Your eyes, they shine so bright, I wanna save that light. I can't escape this now, unless you show me how. Så tredje vers, den havde jeg ikke lige tjekket så godt ud. Men I fik den med alligevel. Så det er bare derudad. Altså, i omkvæden, der spiller jeg. 2 og 3, 4, 1, 2 og 3, 4, 1, 2 og 3, 4. Ellers kan I freestyle på alt det her. Altså lave jeres eget mønster. Jeg laver lidt vibrato, jeg gør sådan med guitar. God øver. Det er i hvert fald en frygtelig masse tekst, synes jeg. Men nu er det også guitar, det handler om.